3, 2, 1, dyt! Nej, jeg er ude! Vi er sammen ude! Du gør dig ikke til ude! Okay, det er nummer. Jamen, velkommen tilbage til Funduck-kanalen. I dag, der har vi endnu en fed Fortnite-video med jeres gode gamle ven, Funduck. I dag, der skal vi tage et kig på de her ATV'er endnu en gang, fordi vi skal nemlig gentage succesen fra i går, fordi hold nu op, den video, den blev der da godt nok smashet like på. Så derfor, jamen, så hopper vi ind i en playground sammen med to af mine gode venner, og så har vi en masse sjov med de nye ATV'er. Så hvis du kan lide den her video, jamen så må du meget gerne smide et like lige nedenunder. Og hvis du ikke allerede følger kanalen, jamen så husk dog at klikke på subscribe, min ven. Men der er ikke noget at gøre, end at sende jer direkte ind i videoen. Vi skal køre på dem her, og så se hvem som er den bedste quad bike kører. Quad bike racer! Racer. Åh gud, jeg flytter dem! Og det kommer simpelthen til at foregå sådan her, så vi kører tre gange rundt om den her bane, og så fortsætter vi hen til Paradise Pons, hvor vi kører på den bane, og så laver vi vores egen bane til sidst. Så er I klar, boys? For så hedder det på pladserne, ja, og så, når den der er nede på, på 0, så kan vi køre. Og det er tre laps, og det er ikke noget snyd, boys. Ikke noget snyd. Okay, 3, 2, 1, let's go! Åh, nej. Nej, hvad laver du? På banen igen, nej! Oh my god, man kan ikke køre. Martin, jeg kører ganske fint, gutter. Hvad snakker jeg om? Martin er taget på en. Gå du væk. Og der. Let's go. Nej. Nej, du snød! Nej, jeg skal jo bare ind på ringene her. Du snyder! Det er jo bare ind på ringene. What? Hvad snakker du om? Hvad for nogle ringe? Har du ikke nogen ringe? Har du ikke nogen blå ringe? Nej. Så snyder du jo. Hold nok, du snyder. Du kommer ikke ind i ringene. Hvorfor er jeg ikke? Så kører du udenom. Nej, du skubber bare uden, mand. Wow, dude. Okay. Det er sådan, jeg spiller med. Nej, ikke igen. Yes, nu har jeg ringen. Nu har jeg ringen. What? What? Ja, nu er den væk igen. Nu er der ikke flere ringe. Jo, der var der en ring. Dem har jeg ikke set før. What? Det er glat. Eller, jeg føler mig for råd, dreng. Råd? Ja. I snyder. Det gør vi det. Jeg har kørt på banen hele tiden. Jeg kalder hacks. Jeg tror, Mike kan snyder. Er det Mike, han har indhentet mig på en eller anden måde? Jamen, jeg tror også, han snyder. Jeg tror, han cutter corners, du. Okay, er det, så er det andet lap, så er vi i gang med sidste lap. Sidste lap. Kan I ikke lige vælte eller sådan noget? Martin, han snyder. Martin, han snyder. Stop. Du har ikke kørekort. Jo. Du har ikke kørekort. Ej, jeg var hele tiden der bagved, mand. Hvad skal der ske, mand? Hvordan kan I have så meget turbo hele tiden? What? Hey, hvis du laver tricks. Yes! Med dig. Yes! Yes, jeg vandt! Nej! Nej! Nej, jeg faldt af! Jeg vandt! Nej, for nok snød! Jeg vandt! Okay, tillykke med første sejr, så Mike. Så... nej. Nå, du skal ikke smadre dem! Damn, vi skal ned, okay. Se, hallo, du må lige gøre det flere. Kom her. Okay, så nu skal vi... Okay, næste race. Hvem kommer først hen til mit waypoint nede ved den anden racerbane? Alle knep gælder. Men man skal være på sin... Man skal være på sin bike. Okay, så. Jeg tror at tage stormen. Det tror jeg vil være en joke. What? Det går stærkt! Nej, så er der tre af i vejen. Nej, det gik stærkt. Martin kørte gale. Nej. Jeg har en plan. Det går sindssygt stærkt ned af bjerget. Det er helt simpelt. What? Hvordan du kommer derover, Mike? Ja, hurtigt. Min plan var ikke særlig god. Nej, jeg sidder i træ. Ja. det kommer ikke til at være godt. What, jeg overlevede?
What? Jeg overhalede dig. Nej, nej, nej. Du er snyder. Godt nok snyder. Oh, ja, godt nok snyder. What? Nej, jeg tog bare den der strøm der. Ja, ja, ja. Åh, hvor er det vildt. Problemet er bare, at holder du bare space inden, eller hvad? Det skal man. Nå, men, og så får man da mere fart på, hvis man holder den inden. Du har bare pustet længere, tror jeg. Ja, og det har jeg ikke gjort. Jeg har bare tabbet. No! No! Nej! Nej! Yes! Nej! Yes! Nej! Oh my god. Hvor er det vigtigt? Det sidder Mike fast. Hvad sker der? Jeg er ved at overhale Mike. Yes, jeg er her, boys! Jeg er her! Yes, jeg kørte galt! Nej! Yes, nej. Jeg vinder ikke noget! Jeg vandt! Jamen, vi skal bare lige så... Oh, den. Ja, Mike, du skal herover. Den er ved at starte. 3, 2, 1, go! Oh my god! Damn, der var vist nogen, der 20 startede, hva'? Nej, nej. Okay, en eller anden mærke over, så kommer jeg hele tiden til at være bagud. Hvorfor er min så langsom? Jeg har fået den langsomme voice. Ja, det er jo derfor, du ikke kan komme før os. Snydt. Wow. Ej, Mike, du skal ikke få mig op, bro. Hallo, Mike, det er snydt, det der. Vi skal jo bare være inde på banen. Det var ikke inde for banen. Der er en lama på banen. Der er en lama på banen. Mike, han har tunet sin, det er jeg sikker på. Ja, altså, han har været inde i, han var inde i pitstop. Jeg har snakket med Børge. Man kan ikke ødelægge banderne. Jeg vinder! Jeg vinder! Nej! Nej, det kan ikke ødelægge den. God dang it, man. Oh my god, hvor er jeg dårlig til det her lort. Oh shit! Jeg vil her! Du har snydt, du har kørt igennem. Mike, du har vundet en gang over på den her bane herovre. Nej, ikke to gange, jeg vandt. Jeg skal jo ikke lyve. Vandt Martin derovre? Nej, jeg vandt her. Okay, så Martin, nej. Så Mike har vundet en gang herovre. Jeg vandt, når vi skulle hele vejen herned. Og Mike har vundet en gang herover, så den står 1. Eller så Martin har vundet en gang herover. Så den står 1-1, dreng. Så jeg tænker... 1-1? Du har da ikke vundet noget. Det har jeg da, jeg har sgu da vundet hele vejen herover. Ja, det var snyderi. Men det var det. Man kan godt, man kan godt. Ja, så nu, der kommer... Oh my god, jeg faldt ned. Så nu, der kommer den sidste, og det er simpelthen, at vi alle tre laver en bane hver. Altså, man skulle kunne klare den selv. Ja, ja. Okay. Hvis du kan klare den selv, så er den sådan med i, okay. I løbet. Okay, Martin. Så er der bare bygget en ordentlig rampe. Ja, for nok. Jeg vil gerne lige have clarified noget. Hvor stor skal banen være? Så stor du vil lave den. Hvordan står det til over hos dig, Mike? Ja, min den vinder. Bare rolig. Okay. Og glad jeg var. Er du okay? Det her, det kommer til at blive svært. Har du set min? What? Okay, boys. Reglerne er simple. Vi skal bare klare den. Den, som klarer den først, får selvfølgelig førstepladsen. Okay, jamen er vi klar? Ja, jeg tror lige, ikke bruger nitro til at starte med, for så rører vi bare lige igennem. Okay. Når I hører dyttet. 3, 2, 1, nu! Go! Oh my god! Woohoo! Er du sindssygt en bane? Nej! Åh, det gik så godt! Jeg kom slet ikke til at ødelægge noget i din bane der! Nej, hvad er det her? Jeg tror bare, jeg kører efter Mike. Ej, hvad i alverden? Så står der bare sådan en der. Kom nu! Jeg kom slet ikke til. Prøv lige at lægge mærke til landskabet. Ja, det ser smukt ud. Jeg vil lige være faldet ud. Vi bliver taget på en skøn natur. Oh my god. Det der is på. Nej, hvad er det her? Nej, Mike. Hvad har du lavet her? Nej, det var stygt. Jeg kan ikke komme ud. Nej. Nej, yes, jeg er ikke på sidstepladsen.
Hvornår kan du komme tilbage her og tage din sidste plads? Nej, aldrig. Åh, oh, what? Igennem det her? Shit. Åh, sådan der. Let's go. Kør forbi her. Er du gal, mand? Det er noget af en bane, det her. Shit. Så god er min bane slet ikke. Nej, min bane, den er... Jeg bliver helt lidt forlegnet nu, jo. Hvor mange laps? Au. Det er ikke bare én. Okay, okay. Åh, oh, kæmpe, kæmpe. Ja, så andenpladsen dog. Ja. Åh, oh, hvor skal jeg tease? Okay, okay. Wow! What? Hej. Okay, cool. Jamen, fed bane, Mark. Den vandt du selv. Det, jeg tænker over, at det var fordi, at du vidste, hvor alting var. Skal vi tage min bagefter? Okay, så der det måske... Jeg ved ikke. Der det kommer, der kommer vi måske til at pumpe lidt ind i ham. Hvor er det, du vil være, Mike? Kom nu væk. Okay, når I hører dyttet, er I klar? 3, 2, 1, dyt! Nej, jeg er ude! Vi er alle sammen ude! Du gør dig ikke så ud af banen! Okay, ommer, det nommer, det nommer, det nommer. Oh my god! Ødelægger bare alt. Var det ikke bare lige ud? Okay, så højre. Okay, hvad dyt du? 3, 2, 1, dyt! Gå. Åh, ja. Jeg vil sige, det var Mike, der ødelagde den der, fordi han skubbede mig ind i den. Åh, dit møn. Og du er i den der! What? Nej! Yes, yes! Nej, det står du ikke! Hvad er det her for noget lort? Hvad har du gang i her? Åh, nej! Hvad? Nej, jeg er så fed! Ja, tak! Nej, oh, what? Hvad er det for noget? Yes, det er kun fordi jeg kørte først, at I så det. Åh, sådan her til finish line! Nej, jeg falder af! Okay, jeg er blevet. Jeg er tabt. Oh my god. Jeg faldt af. Okay. Damn, er du sindssygt, du er god, Mike? Vandt jeg igen? Ja, du vandt igen. Åh, what? What? Ej, det var sjovt. det var sjovt, mand. Okay. Okay, tæller du ned, så? Nej, det er dig for nok. Okay. På pladserne! 3, 2, 1, dyt! Så kører vi, boys! Det tror jeg ikke var en god idé. Okay. Ah! Nej! Jeg falder ned! No. Nej, jeg... Yes! Yes! Jeg faldt ikke ned! Gjorde du ikke? Nej, jeg redde den. Så Mike, du kan godt huske, at jeg snakker om, at der er noget, jeg skal teste. Ja, hvad er det her? Du skal måske... Okay, vi tager den igen. Kom så. Nej, jeg nåede ikke nok! Nej! Ja, Martin falder... I faldt begge to! Yes! Så er det tilbage igen og prøv igen. Op igen. Okay, nu skal jeg lidt længere til end den. Nå, er det det der store hop der? Hvad siger du? Er det det der store hop? Ja. Jeg gjorde det før. Okay. Nej, jeg får bare mere is på. Åh, du er sindssygt, du har meget is på den her bane. Og så... Jamen, det er jo også det, der gør den svær. Åh, ja, er du sindssygt. Og skal vi... Er du sindssygt et hop at fyre af? Jeg var lige at falde ud over. Klarer du hoppet? Hvad? Nej, jeg er ikke på hoppet. Er du bare begyndt? Jeg troede, vi startede forfra. Nej, det er bare op at køre, mand. Nej. Så har vi en boys. Så jeg var siddet og ventet. Nu har vi en boys. Kom så. Nej, Mike, du skal ikke. Nej, jeg faldt ned. No. Guys, min... Hvad så? Den gik i stykker. Ja, jeg kan godt på min egen bane. Jeg kan godt. For nok se du med dig nede bare. Jeg ser ved. Nej! Jeg tog den! Michael tog den! Åh nej, Martin, kom nu, vi skal skynde os op.
Kan vi ikke bare der er bare sådan en okay, jeg kan ikke komme videre, jeg har vundet. Fandok, smadret det! Fandok, ødelæg banen! Ødelæg banen og Mike strømme. Det sker. Det sker. Wow. Nå, er banen det væk? Så okay. Nå, der kommer en smil. Wow. Jeg har smidt en jump pad op til vinderen. Nå, okay, på den måde. Jamen så. Åh, fantastisk. Okay, jamen den står. Mike vandt en gang herop, Martin vandt en gang herop, så vandt Mike på sin egen, Mike vandt på min, og Mike vandt på Martins. Jeg tror vist, vi har fundet en vinder. Okay, jeg står herop. Altså hvis vi alle sammen kigger ud til bakken der, og så laver vi nogle emotes. Har du det godt nede på de billige rækker? Men i hvert fald, tusind tak for gaben, boys. Jeg morede mig i hvert fald gevaldigt. Og hvis du også morede dig derude, jamen, så må du meget gerne smide et like på den her video. Det vil vi i hvert fald sætte rigtig, rigtig stor pris på. Men der er ikke andet at gøre, end at sige tusind tak, fordi du har set med. Må du have en fantastisk dag. Håber vi ses. Hej hej.